はいはい。はい。はいはい。はいはいはいはいはいはい。det er måske ikke super smart, det der. Hvis jeg nu rykker lidt tilbage. Så. Nå. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg, indtil videre, har brugt nogle forskellige mikrofoner. Og den ene af dem sidder heroppe lige nu. Og det er lidt den her, bare uden en død kat. Og det er den, man kalder video... Video Mic Go, og det er fra Røde. Ikke fordi, at jeg er stolt af Røde eller noget som helst. Så derfor så tænkte jeg, at jeg er nødt til at prøve noget andet. Så jeg valgte at købe mig en Boya. Sådan, der var den. Og det samme gør vi også lige med den her. Sådan er. Der står vel ikke noget i bagenden på den her. Nej, der står noget her under i stedet for. Og det her, det er en Video Mic RO. Ja. Det er meget godt. Det siger mig ikke rigtig noget. Og det her, det er en Boya. Og det her, det er en gun mic. Altså, de er, det her, de er jo alle sammen. Bare på deres egen måde. Jeg ved ikke lige, hvad pointen er med den her video her. Det er bare, jeg har overvejet lidt, om jeg skulle teste de forskellige mikrofoner af. Men jeg sad og så en video her den anden dag med en mand, der faktisk forklarer, hvordan det ledes med, hvorfor, hvis du nu går hen og køber en Video Mic Røde og bruger den, men du kan ikke få den til at lyde ligesom din favorit YouTuber, og du sidder og undrer dig over, hvorfor kan jeg ikke det, så er der flere omstændigheder, som manden han fortæller om. Måden du sætter det op på, måden du bruger tid på, når du sidder for eksempel bare i din bil og vlogger, har du den til at sidde over på vinduet, og sidder med mikrofonen oven på kameraet derovre, så er der altså langt mellem dig og din stemme, hvorimod din favorit-youtuber, han bruger måske lidt mere energi på det, og tør for, at mikrofonen kommer tættere på, trods at kameraet er væk fra personen. Så er der jo så også omstændighederne i omgivelserne. Der er omstændighederne omkring, hvilket program de bruger, hvordan de bruger programmet. Så er der omstændighederne omkring, hvordan din stemme er, hvordan den behager mikrofonen, hvordan mikrofonen er at tage imod din stemme. Fordi du kan have en rusten stemme i en sindssygt god mikrofon, men så i en mega dårlig mikrofon har du faktisk bare en sprød stemme. Altså, det er simpelthen ikke noget, vi kan gøre til eller fra. Det er bare sådan, tingene er i forhold til mikrofoner. Det er med at finde den mikrofon, der passer til din stemme. Og derfor har jeg prøvet nogle forskellige af, og prøvet noget nyt for en gang skyld. I stedet for at have min knaphulsmikrofon på, som jeg ellers altid har, og så har jeg min Zoom til at sidde hernede et eller andet sted, nede i lommen, sådan så uanset hvor jeg bevæger mig hen, og uanset hvor jeg kigger hen, så ved jeg, at I kan høre min stemme rimelig tæt på. Det samme. Jeg har prøvet at gøre noget andet ved at bringe en mikrofon tæt på mig, som er uden for billedet, faktisk lige heroppe, for at prøve noget nyt og se, om det er noget, jeg kan arbejde med. I stedet for altid skal den her knaphulsmikrofon op igennem, og det, der generer mig rigtig meget, det er, fordi jeg går med halskæde. Jeg glemmer at tage den af, og jeg gider ikke tage den af, og den kunne fås længere, så den måske ikke sidder der generet op i kraven, men fordi at det er en kæde, så kan mikrofonen køre hen over kæden, og det giver nogle skralder lyde. Så derfor så tænker jeg, at jeg vil prøve noget nyt, og se, hvordan det går. Nu ved jeg ikke, om den her lyd her, den så bliver fanget af kæden på bordet hele tiden. Den lyd er ikke rar at høre på. Så er vi jo lidt lige vidt. Men igen, når man er på farten, så er det godt med en gun mic. Så har du i hvert fald forbedret din lyd i forhold til, hvis du har kameralyd. Den interne kameralyd. Og så er det jo sådan lidt lige meget, hvad det er for en. Bare du gør noget for at gøre din lyd bedre. Er du ude i vinden, så sørg for at have en død kat på, som de her fluffy bolde her, det nu hedder. Det hedder en død kat eller en dead cat. Og nogen kan også kalde den en vindhætte. Og der er også den indenunder, som er en... Nu larmer det måske nok lige lidt for jer. Sådan en her. Det her, det er en, der absorberer, hvis du sidder tæt på og snakker, så fjerner den B'er, P'er og T'er. For der puster du meget. Så det er et popfilter. Popfilter, død kat,
på en mikrofon, når du går rundt udenfor, i vind og blæs, så er du rigtig langt. Så har du ikke lyden af vinden, der fiser hen over din mikrofon på kameraet. Og det er ikke fjollet. Sådan der. Jeg ved ikke, om jeg har, som jeg siger, at jeg skal lave en video, hvor jeg decideret piller den der af, for at sætte den her på, sætte den her i, siger en sætning, tester det igennem. Jeg ved ikke lige, hvor jeg er med det hen. Det må jeg altid stå. Men jeg sidder og tænker lidt, om jeg skulle gøre det, for det overstået. Ellers så kunne vi selvfølgelig bare tage den ledning ned. Jo. Men på den anden side set, så vil den jo have den samme afstand. Okay, vi gør lige noget. Så holder jeg den med den streg der. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, velkommen til. Jeg håber, du har det godt i dag. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, velkommen til. Jeg håber, du har det godt i dag. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, velkommen til. Jeg håber, du har det godt i dag. Det må jo sådan set være en korrekt test af en eller anden art. Jeg har selvfølgelig ikke udenfor, fordi det ved jeg sådan set. Det har jeg prøvet i mange forskellige af mine videoer. Og de står fint imod vind derude. Så det er slet ikke det, der er problemet. Men jeg sætter den lige herop igen. Sådan der. Så vil jeg sådan set sige, at det var en fair square test for mine mikrofoner. Det er det samme kamera. Det er den samme afstand til mig. Og det er den samme indgang og alt sådan noget, og det samme kabel, de kører igennem. Det var mine tre mikrofoner, som jeg bruger på forskellige apparater, men det vil også være underligt at køre dem igennem forskellige apparater, fordi det vil ikke rigtig gøre noget, tror jeg. Og det ændrer også på, hvad jeg skal gøre inde i min redigering, hvis det er, at vi ikke bare skal køre det her ren rå video, og ren rå lyd, så man kan høre, hvad det egentlig er, de helt præcis lyder som. Nå, det tror jeg vist var alt for mig for i dag. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.